Jeg og Katrine har kørt der 1000 gange, og selvfølgelig sætter man farten ned lige før eller under eller efter det lille byskilt. Altså sådan en near vicinity. Vi skal jo stoppe for rødt, for pokker og vinke ind til Lene. Vi skal lige forbi Syddjurs lokalavis. Det vidste jeg godt. Nej, det gjorde jeg ikke. Hvad sker der derovre? Søren Ryge Petersen har en klumme. I Syddjurs lokalavis? Ja, fordi fuck politikken. Og okay, det der cirkus, stil. De lavede med, at han havde været ved forsøger en gang. Så har han taget konsekvensen. Han har rykket tilpælen og fundet op. Et medie, hvor ytringsfriheden stadig bliver holdt højt i hævet. Respekt. Respekt, siger jeg bare. Fedt. Det er så til publikum nu, nu ved det er ikke mere, nu sidder vi her jo. Og jeg vil sige, jeg ved ikke, om det er den første klumme, men den er fandme god. Det er ikke den sidste, lad os håbe det. Håber, det kunne det godt være. En god dag for politiet, er overskriften. Okay. Der var færdselspoliti i Rønde den 23. februar. Og selvom næsten ingen så dem... Er det her Søren Ryges sprog? Er det ham, der skriver? Søren Ryge, ja. Okay, klart. Jeg ved det, fordi jeg har fået e-post fra Rigspolitiet. Hvilket altid er bekymrende. Hvilket... Og det har han bare ret i. Og ja, det var en fartbøde. Klip, klip. Nej, der var sgu to. Torsdag den 23. februar kl. 13.05 kørte Katrine i vores lille bil forbi Grenova. Klasse smed konen under bilen. 56 km i timen. Hun skulle bare arbejde på højskolen. Man må kun køre 50, ja. Og det blev til en bøde på 1200 kroner. Ufærdeligt, hun ikke fatter det. Samme dag, og jeg har prøvet det her. Det er forfærdeligt at blive blitzet samme sted til to gange. Hvor debil må man være? Ret debil har jeg været, for jeg har prøvet det samme. Samme dag, og det var ikke en lille bil, skulle jeg sige. Samme dag, kl. 17.05, kørte jeg i vores store bil, og jeg elsker, at vi bare er så loose med beskrivelserne. Lille bil, stor bil. Nøjagtigt samme sted med 57 km i timen. Okay, lige en kilometer hurtigere. Jeg skulle i menu, og det blev 1200 kroner oveni. Der stod altså en usynlig fartfælde ved den gamle faldstation, og nu bliver det interessant. En usynlig? For fartfælder og fartkontrol har til formål at tvinge trafikanter til at nedbringe hastigheden til det lovlige. Helt fint. Og jeg kan godt se, hvad det her er på vej. Men når man kommer kørende fra Kolindsiden mod Rønde og passerer det diskrete byskilt og vandrehjemmet, så ved alle, store bogstaver, at byen nærmer sig, og der oven i købet kommer et lyskryds, hvor der altid er rødt. Og den slags lyskryds kender vi alle sammen. Det er så latterligt. Jeg og Katrine har kørt der 1000 gange, og selvfølgelig sætter man farten ned lige før eller under eller efter det lille byskilt. Altså sådan en near vicinity. Vi skal jo stoppe for rødt, for pokker og vinke ind til Lene. Jeg elsker sådan noget. Derimod skal jeg blankt indrømme, at når jeg kører den modsatte vej hjem, så fuck Lene, så sætter jeg farten op. Efter lyskrydset inden byskiltet, og derefter i fuld fart forbi Kalø og ned ad bakken. Og jeg vil sige til alle, der nogensinde har prøvet at køre bil på Djursland, fantastisk landskab. Det er Danmarks bedste kørelandskab, uden sammenligning. Ned ad bakken, som regel frigiver, hvilket okay, betyder, at han freeballer. Stil. Hvilket betyder, at bilen nemt kommer op på 100 km i timen, inden jeg når Rostved, og er nødt til at bremse. Fordi der engang skete en ulykke i det kryds. Svagt! Det var nok Søren Ryge. Ja, han har ikke noget med det at gøre. Nå. Undervejs suser jeg under viadukten ved motortrafikvejen. Han har så meget fart på. Hvor der er 70 km i timen. Når han slet ikke at se. Jeg har altid foden på bremsen, og så videre, og så videre. Ja. At køre bil til og fra Rønde er dagligdag for mig. Jeg kan køre turen i mørke, og jeg har aldrig kørt den uforsvarligt. Nej, det har han ikke. Glæder mig desuden over turen op og ned af den berømte hovedgade med evigt tæt trafik altid er noget af det fredeligste, selvom der er krydsende fodgængere hele tiden og næsten ingen fodgængere over gangen. Ingen kører rundt i Rønde. Der er godt og trygt og nemt at køre og handle i Rønde, og desuden altid p-pladser gratis, næsten ingen parkeringsvagter. Så lækkert. Næsten ingen. Og tænk, så sætter din fotofælde op alligevel. Svin. Ikke for at bringe farten ned, men for at få lidt tjente penge i kassen. Det er lige så absurd som de ufattelige situationer, hvor man får parkeringsbøder, ikke fordi man kører ulovligt og til gene for andre, men fordi man overtræder rigide regler, for eksempel lidt skævt på stregerne, etc. etc. Jeg er for lidt farvet, men betaler selvfølgelig. Øv. Den er jo, altså... Det er Søren Ryges første, altså... Jeg håber, jeg tror det, han det må. Ej, der må komme mere fra det der. Altså, det, sagde, det kan ikke bare være et enkelt læsebord. En stærk klumme, fordi alle kender den. Fuldstændig. Fartbøder, p-bøder. Ja. Jeg så det så sent som i morges. Det er aldrig din skyld.
så der panserne står og tager cyklister, som kører et sted, hvor man skal trække. Står bare, klik, klik, klik. Og jeg kan se i ansigtet på folk, de har gang i den lange argumentation om, ved I ikke, hvad der foregår af bandekriminalitet i det her land? Men... Og man kunne også se pansernes ansigt. Jo, men det, vi skal det her. Var det cyklister? Ja. Ja, men der vil jeg... Det er noget helt andet, fordi... Barnet sidder på cyklen, høvding om halsen, over for fuld rødt. Som en usårlig. Vanvittigt, der er cyklisme i København. Altså, der måtte vi gerne snart få sat frømandskorpset ind til at prøve at regulere det. Nogle fotofælder.